Er du klar? Ja, nu bliver jeg nervøs. Cornflakes eller guldkorn? Cornflakes. Vin eller øl? Øl. Liverpool eller Everton? Everton. Copa Mundial eller Adidas Predator? Copa Mundial alle dage. Løb i skoven eller fitness? Fitness. Badeferie eller storbyferie? Badeferie. Anden eller Heino Hansen? Anden. Counter-Strike eller Fortnite? Ingen anden. I bog? Ej. FIFA. Jeg ved det ikke. Taylor Swift eller Rihanna? Taylor Swift. Taylor Swift. Klasse. Det var 9. Det var dem.